Velkommen til denne masterclass om besparelser på brudekjolen. Jeg er så glad for, at du er her. Velkommen til denne lektion om, hvordan du finder din drømmebrudekjole uden at sprænge budgettet. I denne session skal vi mestre kunsten at spare på brudekjolen. Vi vil udforske 3 specifikke strategier. At udnytte brood outlets til designer looks, at mestre de ofte skjulte omkostninger til skrædderarbejde, og hvorfor tidspunktet for dit køb er din største økonomiske løftestang. Hej alle sammen, jeg er Ella. At vælge din brudekjole er en følelsesmæssig rejse, men det er også en betydelig økonomisk rejse. Ved slutningen af denne lektion vil du have en klar plan for at spare tusindvis af kroner uden at gå på kompromis med din vision. Vores første store strategi indebærer et skift i, hvor du handler. Lad os se på den utrolige værdi af brudekjole-outlets. Outlets er ikke kun til sidste års mode. De lagerfører udgåede linjer, overskudslager og gulvmodeller fra high-end designere. Det er de samme kjoler, du ser i luksusbutikker, men de er klar til at komme med dig hjem i dag til en brøkdel af den oprindelige pris. Prøvekjoler er de kjoler, brude prøver i butikken, mens udgåede linjer er helt nye kjoler, som designeren ikke længere producerer. Begge dele giver besparelser på 3-60% i forhold til detailpriserne. Når du handler i et outlet, skal du have et åbent sind. Da du køber direkte fra bøjlen, skal du efterse kjolen omhyggeligt for mindre slitage, men de fleste problemer kan let løses af en professionel rens eller skrædder. Besparelserne er det ekstra kig værd. Dernæst skal vi tackle den skjulte budgetdræber, skrædderarbejde. Mange brude glemmer, at prisskiltet på kjolen sjældent er den endelige pris, du betaler. Det er almindeligt, at tilretninger koster alt fra 2.000 til over 7.000 kroner. Jo flere strukturelle ændringer du anmoder om, som at ændre en halsudskæring eller tilføje ærmer, jo højere bliver det tal. For at spare skal vi tænke på pasform først. Helt specifikt kan det være utroligt komplekst at ændre størrelsen på en kjole ned med mere end 2 størrelser eller op med blot 1. Indviklede blonder og perlearbejde øger også de timer, en skrædder skal bruge på din kjole betydeligt. Mit ekspertråd er at købe en kjole, der passer til dit største mål perfekt. Det er meget lettere og billigere at tage en kjole ind, end det er at lægge den ud eller genopbygge strukturen. Fokuser på overdelen. Hvis toppen passer godt, er resten normalt til at overskue. Vores sidste strategi handler om kalenderen. I brudeverdenen er timing virkelig alt, når det kommer til din bundlinje. Priserne på stof, blonder og faglært arbejdskraft stiger globalt. De fleste designere opdaterer deres prislister årligt eller endda halvårligt. Hvis du venter med at købe, er du næsten garanteret at betale mere for den præcis samme kjole, end du ville gøre i dag. Den normale produktionstid for en ny kjole er 4-6 måneder. Ved at bestille mindst 8-10 måneder i forvejen, undgår du de hastegebyrer, der kan lægge 20% eller mere til prisen på din kjole. At købe tidligt giver dig også den luksus at have tid til dine tilretninger. Når du ikke har travlt, har du flere valgmuligheder for skrædder og kan undgå den premium prissætning, der følger med stramme deadlines. Start din søgning tidligt for at låse dine besparelser. Udover disse 3 søjler kan du overveje at handle under trunk shows, hvor designere ofte tilbyder 10% rabat på nye kollektioner. Hver lille procentdel tæller for et betydeligt samlet beløb, når vi taler om bryllupsbudgetter. Udfør altid en kvalitetskontrol. Sørg for, at besparelserne ikke sker på bekostning af den strukturelle integritet. En vellavet kjole vil holde hele natten og mere til. Lad os se på tallene. Ved at kombinere disse strategier, kan den gennemsnitlige brud spare mellem 10 og 20.000 kroner alene på sin påklædning. For at opsummere, udnyt outlets for utrolig værdi, prioriter pasform for at minimere skrædderomkostninger og køb tidligt for at slå stigende priser og undgå hastegebyrer. Du er nu udstyret med den indvidede viden til at finde din perfekte kjole til en pris, du elsker. Jeg er Ella, og jeg glæder mig til at se dig i næste lektion, hvor vi gør dit look komplet. Næste gang handler det om valg af det perfekte slør. Vi vil diskutere længder, stilarter og hvordan du matcher dit slør til din kjoles silhuet. Vi ses!